Jeg hedder Mathilde, og jeg er en af dyretrænerne her på Fjord Bælt. Så mit job det er at passe på dyrene og sikre mig, at de har det godt. Få dem fodret og få dem trænet. Den starter typisk med, at vi skal sortere fisken om morgenen. Så hver eneste fisk, vi fodrer til dyrene, den er faktisk håndsorteret. Så vi sikrer os, at det er nogle gode fisk, de får. Det bruger vi gerne en halv time på. Og så skal dyrene jo selvfølgelig have noget at spise. Og vi træner med vores marsvin 5 gange om dagen, og vores sæler 4 gange om dagen. Og så i de her træningssessions, vi har med dyrene, der kan vi så få dem tjekket igennem. Vi kan træne nye adfærd med dyrene. Vi kan træne forskning, lave forskning. Så det bestemmer vi sådan set selv. Og så har vi jo en masse for vores gæster også, hvor vi viser frem nogle af de ting, som vi har lært med dyrene. Jamen, Fjord Bælt er et forskningscenter, hvor vi forsker i alt lige fra hørelse og adfærd og metabolisme, alt muligt i vores marsvin og vores sæler også. Og det er ret unikt på verdensplan, det her med at holde marsvin. Så hvis man gerne vil studere marsvinene, så kommer forskerne her faktisk fra hele verden. Og spættede sæler har vi jo masser af her i Danmark, men de er rigtig svære at studere ude i naturen. Så mange af de ting, som forskerne gerne vil vide, der laver de noget forskning hos os, og så overfører de så noget af det viden, de får herfra til de vilde sæler. Så meget af det udstyr, som de bruger til at måle forskellige ting på vilde dyr, det skal de have testet og udviklet først jo. Og det er så det, de gør her hos os i samarbejde med vores dyr. Og rigtig tit så kræver det jo, at dyrene er trygge ved de ting, vi laver, og ved, hvad der skal ske. Så det kræver en rigtig lang træningsproces, og det er så det, som mit job består i. Ja, der sker hele tiden ting, når man arbejder med dyr. Og især sådan et sted som her, fordi Fjord Bælt jo faktisk ligger midt i havet. Godt nok er der lige net, som der adskiller dyrene fra at kunne svømme ud i havet. Men det betyder, at der er åben for, at der kommer fisk ind. Der kan komme en båd sejlende forbi en sejlbåd, som dyrene måske lige bliver forskrækket over. Der kommer dyr udefra, måger, andre dyr også. Og dyr kan blive syge. Der kan ske alle mulige ting hele tiden, som man skal være klar til at kunne håndtere. Jamen altså især havfugle, jo nu ligger vi jo virkelig i havet, og vi har jo så en særlig havmåge. Sølvmåge er det faktisk. Vi har en sølvmåge, Andy, som kommer her hver eneste dag faktisk. Og det er jo lidt sjovt, fordi har vi faktisk også begyndt at træne. Og det er jo lidt sjovt at vise vores gæster, fordi mange har måske set, at man træner dyr i zoologiske haver. Men det her med at træne dyr, som man kan møde nede på stranden eller hjemme i sin egen have, det er måske lidt nyt for nogen, så de synes, det er ret sjovt at se, når vi træner ham også. Han er kommet her de sidste 13-14 år, er det efterhånden. Og det startede faktisk med, at han jo opdagede, når vi sidder og arbejder med dyrene, at så har vi fisk i spandene, og han er rigtig glad for fisk. Så han begyndte at stikke hovedet ned i og prøve at stjæle, og mine kolleger dengang var rigtig træt af det, og tænkte ligesom, vi er nødt til at prøve at få ham til at holde op med det her. Og eftersom vi jo er dyretrænere, så var svaret jo selvfølgelig bare, at han skal da trænes i stedet for. Så vi begyndte at træne ham dengang, og nu kan han så forskellige ting, blandt andet komme op på en vægt, så vi kan veje ham. Og det gør vi faktisk ikke, det er mest for sjov, men det er jo egentlig oplagt i virkeligheden. Altså man kunne sagtens, vi har snakket om, det kunne være fedt at have en GPS på ham, og måske se, hvor flyver han egentlig hen, når han ikke er her hos os. Men indtil videre, så er det bare blevet ved snakken, så vi laver faktisk ikke rigtig noget forskning lige med ham. Så når jeg skal træne Andy, så starter jeg med at klikke i en klikker, for ligesom at markere, at nu starter hans træning. Og den vil jeg så klikke i igen, når træningen er slut. Og planen for den her træning er at prøve at få ham op og sidde på min arm. Og det er selvfølgelig kun noget, jeg kan gøre, hvis han har lyst til at være med. Så det må vi se. Jeg har en fløjte her, som jeg bruger til at markere for ham, når han gør det rigtigt. Så jeg vil fløjte, i det han kommer op på min arm og sidde. Så vil jeg fløjte, hver gang han sidder stille og roligt og har øjenkontakt med mig. Og så har jeg en masse fisk med, som han så får undervejs som belønning. Så nu prøver jeg lige at kalde ham hen.
vi har spættesaler, og vi har, vi har marsvin herinde hos os. Men det er jo dyr, som der lever her rundt omkring ved de danske kyster. Så Fjord og Bælt, vi har ikke alle mulige dyr, som du kan finde i varmere vande. Så det er altså dyr, der kan leve her og lever her. Og der har man jo både sæler og marsvin, men der er selvfølgelig også en masse fisk, som er inde i centret, krabber og rejer og så videre. Så vi er jo en slags akvarium, kan man sige. Jeg har valgt at blive dyrepasser, simpelthen fordi det er en livslang drøm for mig at arbejde med dyr, og den stammer helt tilbage fra, når jeg selv har været rundt i zoologiske haver og se på dyrene og opleve den her fascination af både dyr, som man har i lokalområderne, men også dyr fra andre lande, som man måske ikke har en chance for ellers at komme til at se. Også dokumentarer for fjernsynet, så er man simpelthen blevet så fascineret af de her dyr, og haft et brændende ønske om at komme med til at arbejde med dem. Så derfor så valgte jeg at blive uddannet til dyrepasserassistent, hvor jeg arbejdede med fisk. Efterfølgende så tænkte jeg, at det kunne måske være rigtig fint at få en overbygning på, så jeg uddannede mig også til biolog, og har så faktisk sideløbende arbejdet med dyrene her på Fjord og Bælt, sideløbende med min uddannelse. Nej, jeg forsker ikke i dyrene. Min opgave består i at træne dyrene til det, men vi har selvfølgelig et rigtig tæt samarbejde med de forskere, som er tilknyttet til universiteterne, som kommer her. Så vi er jo selvfølgelig med ind over al den forskning, som foregår her. Og vi bliver også nævnt i udgivelserne, og vi er nødt til at have det her meget tætte samarbejde, fordi rigtig tit så er det noget meget specifikt, forskerne de ønsker, at dyrene skal kunne. Så derfor er det vigtigt at vide, hvordan vi så skal få de her trænet frem hos dyrene, så de er trygge ved det og ved, hvad det går ud på. Jamen, det har helt klart hjulpet mig at have biologbaggrund også, fordi på den måde har man jo ligesom været inde i feltet. Godt nok så læste jeg ikke marinebiologi, men alene det, man har læst biologi, det hjælper jo rigtig meget til at forstå forskersnakken i det, helt sikkert. Jamen, det mest interessante for mig, det er jo, når jeg får lov til at udfolde mig sammen med dyrene, og kan se, at de lærer noget. Det her bånd, som der er mellem træner og dyr, når man kan se, okay, det her mål, vi havde om at lære en ny ting, det har de forstået nu. Og det sker typisk ved, at dyrene de simpelthen begynder at tilbyde den nye adfærd, fordi at, nu har jeg fået belønning for det, og nu forstår jeg det, så man kan næsten fornemme dyrenes egen glæde ved at have fundet ud af, hvad det var, de skulle lære. Og når man kan, som træner kan se, at okay, nu har vi forstået at kommunikere med hinanden, så har jeg en rigtig god dag. Jamen, så når man skal træne dyr, så gælder det om at have et fælles sprog. Og der bruger vi blandt andet rigtig meget sådan en fløjte her, som jeg har til at hænge om halsen. Og det kræver selvfølgelig, at de ved, hvad fløjten betyder. Så det er noget af det første, dyrene de lærer, at når jeg fløjter den her, så har de i hvert fald gjort et eller andet korrekt. Og så jo flere gange jeg fløjter for den ting, jeg gerne vil have, jo mere går det op for dyrene, at hvad det er, jeg gerne vil have dem til at gøre. Så jeg bruger rigtig meget fløjten som ligesom en guidning til dyrene. Hvis de så gør noget forkert, så skælder jeg dem ikke ud. Jeg kunne ikke finde på at gøre noget for at vise dem, at de gør noget forkert, andet end at jeg giver dem muligheden for at prøve en gang til, for i håb om, at så forstår de det måske anden gang. Det er rigtig meget repetition, når man træner dyr. Og så... I det, at vi bruger deres fisk i træningen, så kan vi jo også vise dem ved at give dem fisk. Nu har du gjort noget rigtig godt. Ved at fisken udebliver, så tænker dyrene automatisk, hov, hvorfor fik jeg ikke min fisk? Det må være fordi, at der var et eller andet her, som ikke var helt rigtigt. Jeg prøver lige igen. Så det handler selvfølgelig rigtig meget om at have den her forståelse mellem dyr og træner om, hvad der skal til for at opnå belønningen. Ja, men det er klart, at når man skal arbejde med dyr, så er der en rigtig lang oplæringsproces, fordi det kræver en masse tillid med dyr og træner imellem. Så jeg startede faktisk ud med at være her som frivillig, hvor jeg var her et par gange om ugen, og simpelthen bare sad med på sidelinjen, for dyrene fandt ud af, at jeg var ikke spor farlig. Og så med tiden, så rykker man lige så stille ind og begynder at sidde ved siden af, tæt ved dyrene. Så begynder man lige så stille at sidde og fodre, og dyrene associerer dig med noget godt, med noget positivt, med en, der bringer mad. Og så på den måde kan man så få bygget et forhold op til dyrene. Så det er noget, der tager rigtig lang tid. I princippet er det noget, alle kan blive. Alle kan blive dyretræner eller dyrepasser. Men det kræver selvfølgelig rigtig meget motivation og entusiasme, fordi det er jo et job, som kræver rigtig meget af
jeg vil ikke sige, at din fritid, men det kræver rigtig meget af dig som person, fordi det, du skal brænde for det. Eksempelvis at dyr syg, jamen så skal du være klar til at smide alt, hvad du har i hænderne for at komme ind og hjælpe til. Eller er der en fødsel eller et eller andet andet. Det skal være din passion, helt sikkert. Vi har haft masser af fødsler her på Fjordbælt, især med vores sæler. En af de sæler, vi har nu, er født her, så hun svømmer rundt sammen med sin mor og far hernede. Men for en spættet sæl, så betyder det ikke så meget for hende. Altså, hun er egentlig bare en del af gruppen. De har ikke noget specielt familiebånd længere, det er kun de første 6 uger. Vi har også haft en marsvinefødsel her, som faktisk var den første succes i verden med marsvinefødsler i fangenskab. Så det var jo ret fantastisk. Altså al parring, der foregår her, det er helt naturligt. Vi bruger ikke inseminering her. Så det er dyrenes egen adfærd. Ja, men noget af det, der stikker ud for mig i det her job som dyretræner, det må være den glæde, jeg får ved at kunne dele mine succeser med dyrene med en hel masse gæster, som kommer og kigger med her, både hvad angår træningen, men også med forskningen. Og jeg synes jo, det er en helt unik mulighed, vi har for at formidle noget omkring det her helt nyeste forskning, som vi laver her. Og det synes jeg er enormt fedt at kunne få lov at dele med andre, der kommer ind og ser med. Jeg har været dyrepasser, altså jeg har været på Fjordbælt i 4 år, men jeg har været dyrepasserassistent uddannet i, det må være 11 år. Ja, men værdien for mig i det her arbejde, det ligger helt klart i kontakten med dyrene. Fordi det er det, jeg brænder for, og det, jeg synes, der er fantastisk. Og så er det jo, jeg synes, det er dejligt at få lov at være så meget udenfor, i forhold til mange andre, der skal sidde indenfor dagen lang på et eller andet kontor måske. Der synes jeg, det er jo skønt at få lov at være ude. Og det er altså ligegyldigt, om det så stormer eller sneer eller hvad det gør, så er det rart at komme ud og få noget frisk luft. Ligegyldigt, om det... Ja, om det blæser, om det stormer, om det sneer. Vi træner også dyrene i højsæsoner, altså når det er jul for eksempel, påske, hvor alle andre holder fri med familien, så sidder vi også hernede og træner. Og vi kan også opleve nogle gange, at der er høj vandstand for eksempel, i og med at vi jo ligger i havet, så følger det jo ligesom med. Så nogle gange kan vi komme ind, og så skulle vi arbejde i vaders, fordi der simpelthen er vand op til knæene. Så vi må jo bare følge elementerne og tage de ting med. Jamen, planen nu her er, at jeg skal sidde og arbejde lidt med Freja, og lige få hende tjekket igennem og se, hvordan hun har det. Skal hun selvfølgelig have noget mad, og skal lave lidt øvelser med hende. Men den her position, det er en position, hun ligger i, når vi kan tage frivillige blodprøver fra hende. Så det foregår herude i halefinden. Og det er rigtig vigtigt for os, når vi har en sygdomssituation, at vi kan følge med i blodprøverne. Så hun kommer simpelthen og ligger halefinden op på den her måde, og så kan vi få lov til at tage en blodprøve fra hende helt frivilligt. Og det er en virkelig, virkelig vigtig ting, fordi alternativet ville være, at vi var nødt til at skulle have fat i hende på en eller anden måde for at kunne tage den her blodprøve. Så det er meget, meget vigtigt for os, at hun er trænet til at kunne gøre det helt frivilligt. Hendes rekord er lidt over 4 minutter, men man siger, at de kan holde vejret omkring, hvis de er nødt til det, omkring 8 minutter. Så kan hun jo jage også fisk. Der kommer masser af fisk ind til vores dyr hernede, så de har rig mulighed for at selv at fange fisk også. Men langt størstedelen af foder, det får de fra os. Det her, det er noget af det forskningsudstyr, vi bruger. Og der skal hun sådan set bare være vant til, at vi kan sætte det på forskellige steder på kroppen, afhængig af, hvad vi nu har behov for. Men lige den her, det er en til at sidde hen over øjnene, men det vil jeg ikke gøre med hende lige nu. Men så kan vi stille hende nogle opgaver, som hun skal løse med bind for øjnene. Og så derved bruge sit sonar, så det er en måde for os at studere, hvordan hun bruger sit sonar. Jamen, jeg husker tydeligt første gang, jeg både skulle træne et marsvin og røre et marsvin, og også en sæl for den sags skyld, fordi det igen, det har været en livslang drøm for mig. Og at få lov at sidde med det her dyr foran, og den viser dig den tillid, at du kan få lov at komme så tæt på, og den bliver foran dig og stille og rolig og afslappet. Så det var en ret fantastisk følelse. Og der er mange, der spørger til det her med, hvordan føles det egentlig at røre ved et marsvin, eller ved en sæl for den sags skyld. Men især marsvin, fordi de har jo ikke pels.
Så der har jeg nogle gange at fortælle, at det faktisk kan føles lidt som et kogt æg, og man piller skallen af, så er det faktisk lidt det samme. De er fyldt med muskler nedenunder, og det kan man sagtens mærke, når man rører ved dem. Ellers er de helt glatte. Jeg vil sige, især vores marsvin er jo på ingen måde tamme dyr, fordi de kommer fra naturen af. Så de er ikke født i fangenskab, det er vores sæler. Så det her med at få et dyr, som ikke har været vant til mennesker, det kræver rigtig meget af tilvænning til mennesker i begyndelsen. Så der bruger man jo rigtig meget tid på i starten at vise dem, at vi ikke er farlige, og at alt er okay osv. Så det er en kæmpe lang proces. Det er noget lidt andet med sælerne, fordi de har altid været i zoologiske haver. Jeg synes ikke rigtigt, vi ser den her form for gruppementalitet hos sælerne, og egentlig heller ikke hos marsvin. Det er noget, som vi godt kunne tænke os at måske prøve at forske lidt i, fordi nogen mener jo, at nogle dyrearter kan lære fra andre arter, eller fra andre i flokken. Men jeg synes ikke helt, vi ser det fra vores dyr i hvert fald. Men det er nok, at det kunne være spændende at prøve at undersøge lidt nærmere. Jeg kan give et godt eksempel på det her med, at vi ikke tror rigtigt, de lærer så meget af at kigge på hinanden. Man kan for eksempel arbejde med to dyr, der er lige ved siden af hinanden, og så kan man spørge det ene dyr om at gøre noget, som det andet dyr ikke kender til. Og så står det dyr, som ikke kender til øvelsen, står jo bare og kigger på dig, fordi den forstår ikke, hvad det er, og den kigger ikke på det andet dyr for at finde ud af, når det her dyr drejer måske rundt, så er det måske det, jeg skal også. Den bliver bare stående ved siden af. Så jeg har i hvert fald ikke oplevet det her med, at de lærer ved at kigge på hinanden. Jamen, vi har fire spættede sæler, og det er en voksen hansæl, der hedder Svante. Så er det to voksne hundsæler, Tulle og Naja. Og så har vi en teenage-sæl, der hedder Fiona. Og Fiona, hun er så født her på Fjordbælt, og det er Tulle og Svante, der er hendes forældre. Man kan godt mærke, at Fiona, hun er en teenager. Hun er jo ikke fuldvoksen endnu, og hun er langt den af vores sæler, som har mest energi og måske er mest fjollet og finder på skøre ting og mest legesyg. Så man kan klart mærke, at hun er en teenager. Ja, i træning er hun forholdsvis disciplineret, men der kan man til gengæld godt mærke, at de voksne de er lidt bedre til at holde fokus nogle gange, og de bliver ikke lige så lidt distraheret, som hun gør. Jamen lige nu så har vi kun et marsvin. Og da vi startede i 97, for ja, det var over 20 år siden, der kom hun hertil, Freja, sammen med et andet marsvin, der hedder Ejgil. Og de blev begge to, eller de er begge to, eller Freja, hun er et rigtig gammelt dyr. Ejgil mistede vi til alderdom for 3 år siden, mener jeg der. Så nu har vi kun hende. I mellemtiden har vi også haft et andet marsvin, Sif, som også døde af alderdom. Men Freja, som vi har tilbage nu, hun er virkelig gammel dyr, og vi regner faktisk med, at hun er det ældste marsvin i verden. Og selvfølgelig har vi ikke været ude og spørge alle marsvin, hvor gamle de er. Det giver sig selv. Men der er lavet nogle undersøgelser, hvor forskerne har prøvet at undersøge alder på vilde marsvin. Og det viser sig, at det er kun omkring 5%, der bliver ældre end 12 år. Og hvis man regner lidt på Frejas alder, så er hun nok omkring en 24 år gammel nu. Så det er jo helt ekstremt. Selvfølgelig kan du finde nogle dyr, der er ældre end de her 12 år ude i naturen, men det er bare kun 5%, der bliver over 12. Så hun er enten en af de heldige få, eller også så har det måske noget at gøre med, at hun jo selvfølgelig har nogle andre forudsætninger, end vilde marsvin har. I og med, at hun jo selvfølgelig får alt det mad, hun kan spise. Hun kan blive tilset af dyrlæge, hvis hun bliver syg. Hun har ikke nogen fjender herinde. Danske marsvin har generelt ikke særlig mange fjender, men selvfølgelig så er vi her til at passe på hende. Jamen, vi er ret fælles om at bestemme, hvordan arbejdsdagen ser ud. Vi er jo et hold på en cheftræner, og så 3 fastansatte dyretrænere. Og det er egentlig også fastansatte dyretrænere, som der bestemmer mere eller mindre, hvad der skal ske i løbet af dagen. Og så er det vores cheftræner, som tager sig af og koordinerer med forskningen. Og forskningen får vi så selvfølgelig lagt ind, når det passer forskerne. Men ellers så kan vi jo også trænere, vi kan i princippet arbejde med de ting, vi nu har behov for. Men generelt så har vi jo hver eneste dag et sundhedstjek af dyrene, som blandt andet indebærer, at vi børster tænder på vores sæler, og vi får dem kigget igennem, tjekker øjne, pels osv. Men ellers så har vi ret frie hænder til selv at strukturere vores dag, bare de her forskellige ting bliver gjort. Jamen arbejdsmiljøet her, det er rigtig fedt, og det er måske har noget at gøre med, at vi er et ret lille team. Som sagt, så er vi kun
3 faste træner og en cheftræner. Men så har vi desuden nogle frivillige, som stammer fra forskellige lande her i Europa, som er en del af et europæisk projekt, så hvor de har gerne et år ad gangen. Så vi er en masse mennesker her, et ret ungt team også, og vi har jo alle sammen den her fælles passion, så den er vi ligesom fælles om at dele. Vi skal nemlig teste vores handsignal, og se om han kan finde ud af at gentage sine egne handlinger. Så hver gang I ser det her håndsignal, når jeg gør sådan her, så skal man gentage det, man lige har gjort. Så nu rykker jeg herhen til kanten, og så skal vi have kaldt dyrene hen. Og det gør vi lige så snart, at Svante der har lige dykket hovedet ned under vand. Så starter træningen. Så lige nu så kan I se, at han klapper lige lidt med tænderne og knejser lidt med nakken. Men der dykkede han ned. Ja. Gjort du. Og så kunne I se Fiona her. Hun var foran mig, men hun opdagede ret hurtigt, at det var altså ikke hendes navneskilt. Til gengæld så kom Svante hen nu. Og så får han et fløjt. Og fløjtet, det vi hører mig bruge i løbet af træningen, det betyder nemlig, at Svante han har gjort lige præcis det, han skulle. Og så kommer belønningen. Men her kommer han. Okay. Så nu kan I lidt bedre se ham. Og vi prøver at tage ham med lidt herover af. Ja. Så jeg beder ham lige om at følge med. Sådan der. Så lad os da lige starte med at spørge Svante, om han gider at vise os maven. Fordi er der 2 pletter, så har vi at gøre med en hansæl. Er der kun 1, så er det en hundsæl. Roll. Lad os lige kigge en gang her. Så nu prøver jeg lige så stille at gå om på siden her. Touch. Vi kan se, at han har en plet der og en plet der. Jamen, det vigtigste for mig at formidle videre til gæsterne, det er, at vi passer godt på dyrene. Først og fremmest. Men dernæst så er det rigtig vigtigt for mig at få selvfølgelig give gæsterne den her oplevelse af at prøve at komme lidt tættere på dyrene, så de har en unik mulighed for at lære lidt omkring de her forskellige dyr, i og med at vi sidder og fortæller til gæsterne i løbet af træningen, hvad vi laver og hvad for noget der er naturlig adfærd. Og så er det rigtig vigtigt for mig at få fortalt omkring det her forskning, fordi det jo er en helt unik mulighed at få delt noget af det her allernyeste forskning. Meget forskning, det foregår jo bag lukkede døre, men her der kan man komme og se med, når vi laver det her forskning, og det vil jeg rigtig gerne dele med alle gæsterne, der kommer her. Jamen, os trænere her i fiskekøkkenet, som vi kalder det, vi kan også godt lide at hænge ud sammen efter arbejde, og det kan være, og det er jo ret sjovt især, fordi vi er jo fra forskellige nationaliteter, så sproget i vores afdeling er engelsk, og så kan vi jo godt lide at lave mad sammen, og få lidt input fra omkring madvaner i andre lande og andre kulturer. Og det er generelt ret fedt, det her med at kunne lære lidt om andre kulturer igennem ens kolleger. Og som sagt, så er vi et ret forholdsvis ungt team, så vi kan godt finde på eller tage biografen, eller ja, lave forskellige ting efter arbejde. Vi deler alle her på Fjordbælt, deler jo sin passion hele tiden, både på stedet, men også i sin fritid. Det er simpelthen en del af ens DNA. Det er jo noget, vi alle sammen brænder for, så vi snakker dyr, vi snakker træning. Vi deler videoer, vi har fundet, vi deler ny træning med hinanden. Så vi er, altså, og det samme med gæster. Der er rigtig mange gæster, der synes, at den her træningsdel er rigtig spændende, fordi de måske har en hund eller en kat derhjemme, som de gerne vil træne. Og så kan vi godt lide at stå og nørde lidt træning sammen med dem også. Så det er jo super fedt i virkeligheden at få lov til at kunne dele sin passion med andre. Vi har forskellige gæstetyper, kan man sige. Vi har jo både den helt almindelige familie, der kommer her typisk i weekender og i højsæsoner, altså i ferieperioder. Så har vi skoleklasser, som der kommer her for at få undervisning. Vi har jo en skoletjeneste, hvor klasserne så kan få noget undervisning, og så kommer de typisk ud og ser noget træning også bagefter eller inden. Så har vi, vi har forskellige, altså mange udenlandske gæster, der kommer. Nogle gange bliver der booket forskellige institutioner, som kommer her. Det kan også være forskellige foreninger, der har booket at komme her. Nogle får rundvisning, nogle går rundt på egen hånd. Det er meget forskelligt. Om 10 år, der håber jeg, at jeg stadigvæk arbejder her, fordi det er mit drømmejob. Og jeg synes selv, jeg har været enormt heldig at få den her stilling. Jeg har både været heldig, men jeg har også arbejdet hårdt for det selvfølgelig. Men så hvis det står til mig, så er jeg her om 10 år også, og om 20. Vi er aldrig vandet med dyrene, medmindre at vi har behov for at reparere et eller andet nede i bassinerne. Men
vi kan til nøds godt træne vores marsvin eller sæler i vandet, men de bliver noget mere anspændte af det, og egentlig så er der ikke rigtig nogen pointe i det. Det er mere for, det er mere en anden mulighed for at komme tæt på dyrene, men typisk så gør vi det ikke, simpelthen fordi de bliver noget mere anspændte af det. Ja, vores territorier er på land, og de er i vandet. Ja, og sådan føler de sig tryggest. Vores sæler, de kan sagtens komme op på land til os, til gengæld. Og det giver os også mulighed for at tjekke dem bedre igennem. Men det sker ikke ved marsvinene, fordi de, ja, de jo af naturlige årsager ikke kommer på land. Så de vil være i vandet hele tiden. Og måske er der også en af grundene til, at de er lidt mere følsomme for, når folk så går i vandet til dem. Så det er noget, vi gør så lidt som muligt. Så min arbejdsdag, den består af rigtig meget rengøring. Men typisk så møder man jo ind om morgenen og lige sikrer sig, at alle dyrene de har det godt. Og så går man i gang med fiskesorteringen. Dernæst så skal de første træninger gøres, og det tager jo typisk et kvarter 20 minutter. Så er der en masse opvask, der skal laves bagefter. Faktisk dyrepasserjobbet, det er 90% rengøring. Så laver vi, ja, vi laver en køkkenrengøring, men så laver vi også de her observationer af vores dyr, hvor vi simpelthen bare står og kigger på dem og observerer, hvad laver de egentlig. Og det er også noget, vi gør til forskerne, fordi de godt vil vide noget om, hvad laver dyr egentlig. Hvor ofte trækker de vejret, for eksempel.